Ich bin so besser hier zu Bibliotheksverlängen, Kulturkonferenzen, Kulturkonferenzen. Wir haben die seneste 10 Jahre forsket i den digitale udvikling i de danske byer. Og jeg har fulgt, hvordan mange byer i gang med en omdannelse fra det, man kan kalde industribyer. Med fokus på funktionalitet og til kultur- og oplevelsesbyer med fokus på såkaldte sted- eller oplevelseskvaliteter. I det her fokus på oplevelser, der bliver kulturen i høj grad anset for at være udviklingsfænomen, både økonomisk og kulturelt. Der bliver etableret rekreative områder, mindre veje og ikke mindst pladser og scener for kunst og kultur i byens rum. Pladsmæssigt er blevet en samlet betegnelse som måden at tænke by- og kulturudvikling sammen ved at tage udgangspunkt i borgernes liv og interaktion i byens offentlige rum. At bibliotekerne indskriver sig i samtidens omdannelse af byerne. Har fokus på funktionen i form af vidensformidling til et langt mere fragmenteret og kulturelt mangfoldigt oplevelsesudbud. Institutionerne sprænger i stigende grad rammerne og rykker ud i byens rum. Der arbejdes på tværs af institutioner, f.eks. i samarbejder mellem museer, biblioteker og teater, om at formidle kunst og kultur på nye måder og til nye brugere. Institutionerne kommer til brugerne og ikke kun omvendt. De danske kulturinstitutioner er ligesom byerne med andre midt i en markant udviklingsproces, både ind og til i deres egen selvforståelse og ud og til i deres formidling og planlægning. I den næste cirka halve time diskuterer, hvad der sker, når kunst- og kulturformidlingen rykker ud i byen, og hvilke effekter projekterne kan have. I den diskussion vil jeg introducere tre centrale begreber, som er omdrejningspunkter for de her moderne kulturformidlingsprojekter. Nemlig deltagelse, demokrati og transformation. De tre begreber vil jeg illustrere i et konkret kunstformidlingsprojekt, der fandt sted sidste år i 2015, og netop havde til den placemaking. Hvad sker der, når man forsøger at skabe steder ved hjælp af kunst og kultur? Og hvilke betydninger kan et projekt som placemaking have i de deltagende kommuner? I sommeren 2015 gik 8 kommuner i hovedstadsområdet sammen om realiseringen af det borgerinddragende kunst- og byudviklingsprojekt Kredsmøtten, som var et projekt under den regionale kulturaftale Kulturmetropol Øresund. De 8 kommuner, som deltog, det var Furesø, Greve, Gribskov, Hatsnæs, Fyrerød, Helsingør, Roskilde og Køge. Og hensigten med projektet, det var at undersøge, hvordan kunst kan bruges som redskab i byudviklingen. Kulturmetropol Øresund anser det råderum mobil kontor for samtidskunst til at projektlede og facilitere projektet. Og i oplægget til projektet, der skrev råderum, er det muligt, at værdier som tryghed, fællesskab og ejerskab kan få en større plads og gennemslagskraft i byens rum fremover, og kan midlertidige kunstneriske og fysiske eksperimenter og begivenheder spille en betydningsbærende rolle for borgernes daglige adfærd og interaktion i byrummet. Borgerinddragelse og samskabelse var nøgleord i projektet, hvor kunst skulle være med til at skabe eller genskabe steder. Råderum de bad kulturkonsulenter i hver af de 8 kommuner om at udvælge et sted i kommunen, som er forbundet med en problematik. Det kunne f.eks. være utryghed, mangel på liv eller manglende sammenhæng med den øvrige. Derfor der tildelte råderum hvert af de 8 steder en kunstner eller kunstnergruppe, som i løbet af sommeren skulle udarbejde kunstprojektet i samarbejde med de lokale beboere. Forbindelsen mellem kunst og byudvikling skulle altså etableres fra neden af borgerne og ikke fra oven. De meget forskellige steder og kunstnernes forskellige udtryk skabte 8 meget forskellige placemaking-projekter. Og jeg vil kort beskrive nogle af projekterne. I Furesø, der var det problematiske sted, en betongrå gangtunnel, ind til det almindelige boligområde Farve Midtpunkt. Tunnelen bliver af mange beboere oplevet som utrygt, og de deltagende borgere, der var med i projektet, de fortalte, at der tidligere havde løbet en år. Ved indgangen til tunnelen, der opførte kunstner Christian Elevare Dinesen, derfor sådan en opretstående kano. I forlængelse af borgernes fortællinger, der skal være med udgangspunkt i stedets historie.
I Hillerød, der var problemet, at mange stemmer det sværste rundt i byen, fordi byen har udviklet sig på siderne af Frederiksborg Slot. Hillerøds sted var altså ikke et bestemt sted, men en problematik knyttet til flere steder. Derfor lavede denne kunstner Karoline H. Larsen en performance med overskriften Ask Me, I'm a Local. På markedsdage, på torvet og i en række butikker og restauranter, kultur- og kulturinstitutioner, blev der uddelt badges med teksten Ask Me, I'm a Local. Og under en pressemeddelelse viste lokale borgere, både unge og ældre, rundt i deres by og fortalte deres historier om byen. Samt for fysiske skilte, der var Karolines værk en performativ intervention, som handler om, hvordan vi kan orientere os og sammen til en vej i byen. I Roskilde så pæs med sin udgangspunkt en lille park ved gågaden, og det problematiske ved parken er, at den primært er tilhængsstil for misbrugere. Jeg lavede Helle Hove, som er designer og kunstner, i samarbejde med Karoline H. Larsen, en performance i løbet af en uge, hvor de indbød byens borgere til at lave skulpturer af en masse lille hul og hopræden. De inviterede børnehavebørn og skolebørn på besøg, og sammen med et tilfældigt for det, der ser nu brugte parken på en ny måde. I forbindelse med udarbejdelsen af de her 8 placemaking-projekter, der fik Rådrum produceret en lille reklamefilm om projektet, og i filmen der indgår et citat af Charlotte Bakker Brandt, som er direktør for Rådrum. Hun siger, kunst handler ikke om et individ, der forholder sig til et værk, men om individer, der forholder sig til hinanden på nye måder. Citatet illustrerer projektet placemaking ret præcist. Her handler kunst om processen og de møder mellem mennesker, som kunsten initierer. Men hvad indebærer denne proces? Et tilbagevendende begreb i samtidens kunst- og kulturformidling handler om deltagelse. Vi lever på mange måder en deltagelseskultur. Nye sociale medier har gjort deltagelsen til et oplevelsesmæssigt organisatorisk omdrejningspunkt, også for det danske kulturinstitutioner. Det er nok at formidle kunst og kultur til et mere eller mindre oplyst publikum, formidlingen skal facilitere og skabe brugerdeltagelse, og det er også uden for institutionernes rammer. De danske kulturforskere Christine Samson og Judith Schwarzbach argumenterer for, at de deltagelsesbaserede kunst- og kulturprojekter i byens rum på den ene side er baseret på en demokratisk og politisk motiveret idé om inddragelse og empowerment. Det betyder, at en social produktion af rum bliver anset for at skabe et socialt og inkluderende byrum og et fungerende civilsamfund. Det vil sige, hvor deltagelsen styrker deltagernes individuelle og kollektive reflektion og handlekraft. På den måde, der modvirker deltagelsen i situation og styrker det sociale fællesskab. På den anden side, så optræder der en inddragelsesdiskurs med et oplevelsesøkonomisk og byudviklingsmæssigt sigte, hvor deltagelsen er knyttet til målet om at nå til et bredere publikum i form af forbrugere. Med casemakings vision om at skabe kunst, som får anledning af folk til at forholde sig til hinanden på en ny måde, der tager projektet udgangspunkt i den første nævnte demokratisk motiverede idé, og hensigten er at gøre kunsten vedkommende for alle borgere, også de borgere, som er traditionelt opstår på kulturinstitutionerne. Men hvordan kører det deltagelsen sammen med forestillingen om demokrati? Hvad er det for en demokratiforståelse, som kommer til udtryk i de borgerinddragende kunst- og kulturformidlingsprojekter, som skal skabe skole? Forbindelsen mellem kulturformidling og demokrati er i vid udstrækning knyttet til den tyske sociolog Jürgen Habermas' teorier om demokrati og borgerlig offentlighed. Habermas argumenterer for en større grad af borgerindflydelse og deltagelse i den politiske beslutningsproces, men også i kunst og de offentlige institutioner, forbinder demokrati og deltagelse. Hvis flest mulige borgere benytter eller selv er med til at definere og skabe kunsten og kulturinstitutionerne, så styrkes den demokratiske dialog. I placemaking har kunstnerne taget afsæt i de lokale borgeres fortællinger i udarbejdelsen af verden, og dermed indskriver projektet sig på den ene side i Habermas' dialogiske og socialiserende demokratiforståelse, hvor borgerne skal opnå fælles medejerskab til deres sted. På den anden side så forsøger placemaking med kunsten som værktøj at forankre byens rum med udgangspunkt i borgernes mangfoldige fortællinger. Den kompleksitet, som kommer til udtryk i de fortællinger, lægger ikke udelukkende op til kunst som socialiserende faktor. I modsætning til den socialiserende demokratiforståelse argumenterer den franske filosof Jacques Rancière for,
at demokrati ikke skal forstås som et regime eller en måde at leve på, der understøtter skabelsen af den gode borger, der indpasser sig som en del af helheden. I følge Rancière er demokrati snarere noget, der opstår i de øjeblikke, hvor logikken i den eksisterende sociale orden konfronteres med ligegyldighed. Rancière kalder den her konfrontation med den eksisterende sociale orden og det, han kalder ligegyldighed for, essens. Og bestemt skal ikke forstås som en modstand mod interesser eller meninger, men som det, han kalder fremstillingen inden for en målrettet fornuftig verden, er noget selvfølgeligt, der er forskelligt fra den. Demokrati er altså den særlige orden med noget sporadisk, som opstår, når en social orden bliver forstyrret, og når forstyrrelsen fører til omstrukturering af orden, som nye væremåder og handlemåder opstår. Jeg bliver som en uddannelsesforsker, hvor man ser for længe til Rancière for, at demokratisk dannelse ikke kun handler om at blive socialiseret ind i den her eksisterende samfundspolitiske orden, men snarere handler om subjektivering. Det er det øjeblik, hvor individet drejer hovedet, som han siger, og taler på en ny og anderledes måde. Det demokratiske øjeblik er selv bedst ikke en identificeringsproces, men snarere en afidentificeringsproces, hvor man bliver et uregerligt demokratisk subjekt. I forlængelse af Rancière og Bjerster bliver demokratisk deltagelse på den måde en løbende udfordring af de institutionelle og politiske rammer, der er skabt. Ifølge den tilgang, der bør kunst- og kulturformidlingsprojekterne i byens rum med andre ord ikke understøtte en bestemt civilisering eller homogenisering af borgerne, men derimod skabe rum for det uventede møde borgere imellem. Den demokratisk motiverede deltagelse i moderne kunst- og kulturformidling vil knytte til en forestilling om transformation af både individer, institutioner og samfund. Borgerne og kulturinstitutionerne skal de her deltagelsesbaserede kulturformidlingsprojekter transformeres. Men hvordan? Mette Bo og Anne Birk Larsen fra Statens Museum for Kunst de mener, at de danske kulturinstitutioner må ændre deres tilgang til brugerne ved at gøre op med institutionernes opdragende rolle til fordel for en mere radikalt inkluderende og transformerende rolle, styret af brugernes ret og evne til selvbestemmelse, eller subjektivering, som Bjerster nok vil kalde det. Nora Sternfeld, som er kulturforsker, hun argumenterer dog for, at den her nye deltagende kulturinstitution står i fare for at udvikle en ny form for transformatorisk snarere end transformativ praksis. Og med det mener hun en kontrolbaseret styringsrationalitet, der sigter mod at indrullere alle og inkorporere kritik, uden at bringe de aktuelle magtrelationer og magtstrukturer på spil. Med andre ord, at socialisere frem for at subjektivere brugerne. For at forstå forbindelsen mellem deltagelse og transformation, der refereres gerne til også til Rancière, men her til hans begreber politik og politik. Rancière skelner mellem politik, der er betegnelsen for den magtudøvelse, der stræber efter orden og stabilitet og klare grænser, og politik, der henviser til det her stadige møde mellem to modsatrettede blikke og perspektiver. Politik er ifølge Rancière frigørelse fra den plads, som politiet anviser. Og i forlængelse heraf, der argumenterer Stanford for, at deltagelsesparadigmen i moderne kunst- og kulturformidling indeholder elementer af politiets logik, det vil sige frivillig deltagelse som en form for frivillig selvregulering. På den måde kritiserer Stanford deltagelsesparadigmen transformatoriske vision om at inkludere de tidligere ikke-inkluderede, de såkaldte ikke-brugere. Hun anser denne vision for dybest set at handle om, at institutionerne skal legitimere sig selv. I stedet for taler hun om at stille sig solidarisk med den part, som ingen part har, som hun siger. Og ifølge Sternfeld, der kan det gøres ved at udfordre det her politilogik og dens magtmekanismer gennem forskellige former for dissens og etablere et offentligt rum som et mulighedernes og tilstedeværelsens rum, der giver plads til det uventede og det usædvanlige mening. Samtidig, hun skriver, participation is not simply about joining in the game, it's also about having the possibility to question the rules of the game, the condition under which education, the public realm, and representation within institutions happen. And when understood this way, participation can indeed make a difference.
I stedet for at kritik, ligger altså en efterspørgsel med efter netop muligheder for dissens og afidentificering i deltagelsesbaserede kunst- og kulturprojekter som tilsmidten. Med udgangspunkt i de her teoretiske diskussioner om deltagelse, demokrati og transformation, så vil jeg vende tilbage til, hvordan begreberne kom til udtryk i placemaking-projektet, og hvilke udfordringer de førte med sig i praksis. Deltagelsen i placemaking-projekterne anstår forskellige karakterer, fra borgerdeltagelse i idéudviklingsmøder til borgerdeltagelse i den konkrete udformning eller udførelse af værket. Visionen var på den ene side at tage udgangspunkt i den sociale og kulturelle kontekst på det pågældende sted, med borgeren fra en proces, men på den anden side var visionen også at fastholde kunstnernes autonomi. Det vil sige, at det var ikke borgerne, som bestemte et bestemt værk, det var kunstnerne, som fortolkede borgernes ønsker og præsenterede dem for en kunstnerisk nyfortolkning af deres sted, med henblik på både udvikle stedet og gøre kunsten velkommen nye steder. De her brugbygde visioner mellem på den ene side faglig identitet og autonomi og på den anden side social og kulturel inklusion i sammenskabelse og deltagelse med byens borgere, rejser nogle helt grundlæggende problemstillinger og udfordringer, som kommer til udtryk, når kultur rykker ud i byrummet og skal skabe stemme. For det første, hvordan motiverer man folk, de lokale borgere til at deltage i kulturprojektet? I flere placemaking-projekterne var det svært at appellere til lokal deltagelse. På trods af hensigten om at skabe kultur fra neden for at gøre kunst og kultur velkommen for flere, og på den måde opnå medejerskab til kunsten, så er projektledelsen og igangsætterne stadig repræsentanter for den klassiske kultursektor. Det er ikke lokale borgere, som tager initiativ til en omdannelse af sted, det bliver tilbudt deltagelse i en omdannelse. Når projektet finder sted i områder, hvor kunst og kultur ikke er nærværende værdier, så er det vanskeligt at tiltrække interesserede deltagere. Man kan sige, at det er et paradoks at planlægge kultur fra nogen. Den manglende borgerdeltagelse i nogle af placemaking-projekterne betød, at der i de projekter ikke blev etableret lokalt medejerskab til projektet. Og det betød i enkelte tilfælde, at det endelige værk efterfølgende blev ødelagt. Det skete f.eks. farven og værket, pianoen, blev væltet og ødelagt i to af dem. For det andet, så har de borgere, der så møder op, nogle ønsker for omdannelsen af deres sted, og de forventer ofte, at kunst- og kulturprojektet forholder sig til de ønsker i et en-til-en forhold. Derfor kan det blive meget skuffet, når projektet udfolder sig på en anden måde, men fortolkning af deres ønsker. Eller der er uenige borgergrupper imellem om, hvad de ønsker sig deres sted, og dermed vil nogle af deltagerne blive skuffet over resultatet. Det skete også i nogle af placemaking-projekterne, og nogle af de deltagende borgere blev skuffet over, at deres idéer ikke blev realiseret, men fortolket af de deltagende kunstnere. For det tredje kan det være vanskeligt for institutionen eller institutionerne, som står bag projektet, eller kunstnerne, at finde sig eller deres egen borg. Når en kommune støtter et projekt som placemaking, så sker det f.eks. med udgangspunkt i politisk ønske om at forskønne og skabe øget tryghed og ejerskab i byrummet. På den ene side bliver kunsten på den måde instrumentaliseret inden for en bestemt politisk dagsorden. På den anden side så kan en manglende forbindelse til den faglighed eller de værdier, som kommunen eller de deltagende institutioner repræsenterer, gør det vanskeligt at legitimere projektet i baglandet. I kunst- og kulturformidlingsprojekter, hvor biblioteker spiller en aktiv rolle, har jeg set netop denne problemstilling flere gange. Når et bibliotek indgår et formidlingsprojekt uden for bibliotekets rammer, f.eks. i samarbejde med museer eller andre institutioner, og projektet ikke direkte inkluderer formidling af litteratur, hvad er bibliotekets rolle så? Institutionel selvrensagelse følger ofte i kølvandet på de her kunst- og kulturformidlingsprojekter i Indien. Projektets afsender må altså reflektere over deres egen rolle. Hvis det er biblioteker, som deltager i et kulturformidlingsprojekt i byen, så må de reflektere over, hvad litteratur eller videnskabsformidling er. Hvordan kan man bevare den institutionelle identitet, når formidlingen til udgangspunkt udvikling fra nogen et sted med dertil hørende kulturelle og sociale dynamikker? På den ene side, der viser placemaking-projektets udfordrende forhold mellem en forståelse af demokratisk dannelse som socialisering eller subjektivering, og på den anden side, konfrontationen mellem politik og politik i den her transformerende bevægelse. Når borgerne på den ene side skal præsenteres for kunstnerisk kvalitet i en kulturel socialiseringsproces, men på den anden side være deltagende medskaber i en subjektivering.
Hvad institutionerne eller planlæggerne er bestemte på noget side har brug for at legitimere egen kulturelle faglighed eller identitet og styre processen i en bestemt retning, men på den anden side også forstår at åbne fagligheden op for uforudsete påvirkninger udefra. Men hvordan kan vi så arbejde med de udfordringer og problemstillinger i praksis, og hvor I ligger processens effekter? Der er fremhævet to grundlæggende elementer, som har stor betydning i arbejdet med de borgerinddragende kunst- og kulturprojekter i byen. Det første handler om mødelse af mad som tid. Det tager simpelthen lang tid at etablere det sociale og kulturelle møde, der skal til i de borgerinddragende kunst- og kulturprojekter. Det tager tid at få kontakt til de forskellige borgere i området og de lokale institutioner, og med udgangspunkt i den kontakt både at finde sin egen faglige rolle, men også er åbne for borgernes påvirkninger. Hvis kunst og kulturen skal sprænge de klassiske institutionelle rammer og blive vedkommet i et nyt miljø i byens rum for en ny type brugere, så kræver det, at der investeres tid til det kulturelle møde, som projektet skal vokse ud fra. Det andet væsentlige element handler om konfrontation eller magtrelationer. Det er et vilkår, når der arbejder som kunst og kultur i byens rum, at der optræder konfrontationer. For eksempel mellem forestillinger om, hvad der ligger i det gode byliv, om kunstnerisk kvalitet og kulturel kvalitet. Det er også et vilkår, at nogen har retten til at bestemme, hvordan byrummet skal udvikle sig, men at denne magt aldrig vil være upåvirket af dets modstandere. Byens rum er nemlig et mødested mellem mangfoldige forestillinger om det gode liv. I den komplekse kontekst bliver mange kunst- og kulturprojekter anset for at være brobyggere, det vil sige konsensusbærende projekter, som skal skabe homogenitet og harmoni i byen. Men homogenitet og harmonien er en utopi, og langt mere bæredygtigt og interessant, mener jeg, ved at indgå på konfrontationens præmisser. Projekterne vil ikke til stede i konfrontationen eller konflikterne, men kan synliggøre forskelle og mangfoldige kulturelle spillerum i byen, skubber rundt for projektet. På den måde kommer projekterne ikke til at fremstå som instrument for en bestemt civilisering af byens borgere, men derimod en mulighed for, at byens borgere kan se på sig selv, hinanden og deres by på en ny måde. De såkaldte effekter af kunst- og kulturprojektet som udviklingsdynamo i byens rum handler altså ikke bare om at styrke byens position i en konkurrence om at præsentere kulturel kvalitet og på den baggrund skabe økonomisk vækst i byen. Det handler heller ikke kun om, at mange kulturinstitutioner er i gang med at redefinere sig selv og deres rolle ved at skabe nye måder at formidle kultur på. Effekterne handler i høj grad om de nye måder, socialt og kulturelt, institutionelt og individuelt, som projekterne kan udføre. Institutionerne kan være nye brugere. Brugerne kan opleve kultur på en ny måde. Byens rum kan opleves på en ny måde, og borgerne kan opleve hinanden på en ny måde. Ligesom kunst- og kulturmiljøprojekternes udfordringer kom til udtryk i placemaking, så gjorde deres effekter det også. Et af de steder var Greve. Her handlede placemaking om at forskønne en mæssigt brandtunnel mellem det almindelige boligområde i Gærsagerparken og det store indkøbscenter Wales. Pelle Hove og Karoline og Larsen udførte placemaking i tunnelen i Greve, og deres idé var at få beboere, både unge og ældre, til at deltage i projekter. De holdt møder med de lokale aktive boligforeningerne, og de opsøgte de unge i den lokale ungdomsklub. Her fik de indblik i, hvad det betyder noget for de forskellige borgergrupper i området. De brugte også tid på deres hovedtunnel med en kande kaffe og tale med de forbipasserende. På den måde så undersøgte de to kunstner den kulturelle kontekst i området. De fik blandt andet at vide, at det er svært at undgå tekst og racisme i tunnelen, og at områdets beboere oplever tunnelen som grim og utrygt. Men hvis projektet skulle inkludere de her ukontrollerede og lovløse dele af den kulturelle kontekst i området som racismemaler, så måtte de også inkludere dem i deres værk. Derfor fik de to kunstnere den idé, at de ville spraymale de grafiske linjer på tunnelens vægge sammen med de lokale borgere. Det er nok blive svært at få racismemalere til at deltage i sådan en kontrolleret aktivitet, men linjerne, som skulle males på væggen, skulle krydse den graffiti og den tagging, som uundgåeligt bliver lavet på tunnelens vægge, og dermed også rumme tekster på tunnelen. Ideen var, at lokale malerhold løbende skulle vedligeholde det her grafiske net af linjer, der fik titlen Growing Grid. Udover linjerne udarbejdede kunstnerne et mere omfattende projekt, som også indeholdt en lysscenografi.
Den mørke tunnel vil det lyse op af forskellige farver, hvis du skifter et årstid eller højtid. Og for at skabe mere tryghed, skal du også opsætte spejle, som både vil skabe bedre overblik over trafikken i tunnelen og understøtte oplysninger. Lysgeologien, det er den, som er illustreret i din visualisering her. Projektet inklusive lysgeologi, det var for dyrt for kommunen, og derfor så blev kunstnernes oplæg grundlag for en folkensøgning, der blev lavet af lokale kunstnere. Men den første del af placemaking i Greve, Growing Grids, var der råd til i kommunen, og den blev sat i gang med en kunstperformance i tunnelen. De to kunstnere i værktøjet en gruppe ældre og yngre beboere, nydanske og gammeldanske, fra boligområdet til at deltage. Og de blev udført hvide beskyttelsesdragter og masker fra næse og mund, og sammen med kunstnerne, der spraymalede de linjer i forskellige farver på tunnelsiden. Mange borgere mødte også for at følge udviklingen af det her værk. Jeg var der også, og mens vi stod og betragtede den her spraymaling, sagde en ældre mand efter tid som til hende. Selvom det er kunst, så har det da en vis effekt. En væsentlig effekt, som kom til udtryk i Greve, er de møder og måder at forholde sig til hinanden i byens rum, som et kunst- og kulturformidlingsprojekt kan åbne op for. I Greve deltog borgergrupper, der ellers ikke har meget med hinanden at gøre i det her almene boligområde. Kunsten blev ikke bare et instrument i en civiliseringsproces, men bestræbte sig på at rumme områdets kulturelle forskelligheder og konfrontationer, samtidig med at kunstnernes æstetiske udtryk blev fastholdt. På den måde blev der skabt muligheder for en forstyrrelse af en eksisterende orden, fordi folk mødte hinanden og oplevede kunst på en ny måde. Men projektet kunne godt have brugt en hel del mere tid end nogle måneder hen over sommer. Tid koster penge, og det har kommunerne penge. Det har gået imod folkene. Og for nylig, der har Trygfonden skændt 900.000 til fortsat udførelse af placemaking i tiden i Kanada. Placemaking-projektet eller projektet med illustrerer både de udfordringer og problemstillinger, som knytter sig til kunst- og kulturformidlingsprojekter i byens rum, men også de positive effekter, som sådan nogle projekter kan understøtte. Man kan indvende, at de eksempler fra placemaking, som jeg har nævnt, handler om visuel skabelse af skole, og hvordan kan de eksempler overføres til bibliotekernes kontekst? Det kan de, fordi det at skabe skole handler om processer, som indebærer de samme grundlæggende refleksioner, om det så er visuel kunst eller litterær formidling. Når kunst og kultur rykker ud i byens rum, så er det så som en social og kulturel kontekst, som forsøger menneskelighed. Hvilken deltagelse vil man understøtte? Med udgangspunkt i hvilket demokratisk dannelsesideal og med hvilken transformation i sigte. Når en ældre borger i deres erparten i Greve kan blive overrasket over, hvad den kunst kan nå ikke føler sig fortrolig med på bygningen og kalderne, så kan kunst og kultur som have en vis effekt. En effekt, som ikke bare handler om forskønnelse, socialiserende dannelse eller økonomisk vækst, men også rummer et demokratisk potentiale. Med sans for de konfrontationer, subjektiveringer og frem for alt, de sociale møder, som skaber byens offentlige rum. På den måde så kan projekterne gøre kunst og kultur velkommen på nye måder. En reflektion over både deltagelse, demokrati og transformation i moderne kunst og kulturformidling kan på den måde skabe udgangspunkt for en udvikling både af kulturinstitutionerne selv og af de projekter, som de skaber, når kultur bliver udviklingsdynamisk og skaber skole. Thank you.